Søster i København, og der er jo ikke så meget himmel, og det er mest himlen, han er bange for. Var det fordi, at du så dem, der døde den brændende bil? Er det derfor, du ikke snakker mere? Jeg leder efter Gud. Teresa, Gud er alle steder. Det kan det ikke være med alt det, der sker. The Gestapo is dangerously close to eradicating the Danish resistance. Vi ved, at du er en del af ledelsen. Hvor er vi? Sjælhuset. I deres bombeskjold. This mission is perhaps our riskiest mission yet. We're going to fly straight into the very center of a capital city and hit and destroy one single building. The target is the Gestapo headquarters in the center of Copenhagen.